Good morning, my little family. Wow, vi havde en awesome fest nede på Lynfabrikken i går, og Esben han var bare the man with all of the drinks. Vi havde simpelthen bare den mest fantastiske fest. Det var skidegrinere, der blev danset. Der blev hoppet. Der blev snakket. Når man står sammen med sådan en hel masse mennesker, som er lidt ældre end en selv, så ændrer, hvad hedder det, dynamikken en lille smule i forhold til, når man er sammen med folk, som er jævnaldrende med en selv. Så det vil sige, der er fuld pæde på, bare på en helt anden måde, som egentlig dækker en del. Jeg synes fandme, det var virkelig en god fest. Der blev snakket business, der blev snakket private things og sådan noget, og det er fandme fan af. Hashtag far. Men nu skal Esben og jeg, vi skal lige op. Lige ryddet op her i lejligheden, inden Nina hun kom hjem over fra København af. Og så skal vi hjem til Varne, fordi vi skal til en 65 års fødselsdag, tror jeg, her i morgen, søndag. Så ja, i dag er jeg bare tømmermænd, og så skal vi bare ud over stepperne. Jeg var lige inde og kigge ind på nettet, og jeg kunne se, at Free Bike Shop, de har åbent i dag, så jeg tror lige, vi kører cyklen ned, så den er klar til på mandag. Men først skal jeg lige have skyllet den. Vi fik afleveret min cykel, det var sådan lige 10 minutter før de lukkede. Så altså, vi nåede det mega nice, så det er klar på mandag. Og nu skal vi lige ind på Lynfabrikken lige at edit og hente alle vores ting, som ligger begravet et eller andet sted. Vi skal lige op i baren, lige se, om de går og rydder op heroppe. Oh my lanta. Fuck. Nu er vi færdige på Lyn, fået redigeret vlog, og nu skal Esben og jeg, vi skal ned til toget ASAP Rocky her, for at komme ned og få komme tilbage til Varne. Hej! Så brother, har du ondt i fødderne, eller hvad? Ja. Wow! Vi kommer til Braming nu. Nu skal vi lige finde vores far. Han kommer og henter os. Og så skal vi hjem og have, hvad er det, vi skal have? Burgers? Vi skal have burgers. Yeah, buddy. Vi er lige kørt fra Braming af, og jeg har selvfølgelig glemt at tjekke ud. Goddammit. Jeg fik lige tjekket ud, så jeg ikke fik nogen bøde på mit rejsekort, og nu skal Esben og far og jeg, vi skal se Nature Documentary og er på DR2, og måske også noget Top Gear. Så det bliver bare en rigtig hyggelig aften der. Vi kommer ikke til at se til Top Gear, men vi sidder alle tre lige nu og ser Grand Final i Counter-Strike. Hvad er det, Fnatic mod Luminosity? Oh, for helvede. Something new, maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through that night that I met you.